Så er vi ved at være på det sidste del af dagen. Sneen er ved at være godt mør. Jeg har lige fundet et rigtig fint spor her. Uden menneskespor i nærheden. Vi er oppe på 120-30 cm sporlængde her. Det kan godt være lidt svært at se i mørket her, men det er nogle rigtig fine spor dem her. Fine dobbeltspor, helt sat oven i hinanden. Jamen den der, den er tydelig. Går i en snorlig linje her midt på vejen. Det er rigtig fine. Fine dobbeltspor. Yeah.